Jeg vil fortælle om befolkningstallet for Endelave fra 1901 til 2007. Og i 1901 var der 650 beboere, og fra 1901 til 2007 er der så skrevet 470 mennesker, så er der tilbage kun af 180. Og dette diagram er et kurvediagram, som er godt at bruge, når man skal observere en udvikling, ligesom der er sket her fra 1901. Og mobiltelefoner og internet per 1000 indbyggere i forskellige lande og byer. Hongkong er dem, der har flest mobiltelefoner, og Norge er dem, der har mest internet hernede. Hongkong, de har 1350 mobiltelefoner af de 1000 indbyggere, de har spurgt. Og Norge har cirka 890 halløj-agtigt. Ja. Og Afghanistan har ikke sådan vildt meget internet, og det har Cuba heller ikke. Cuba har ikke rigtig nogen telefoner, og det har de heller ikke deroppe, fordi det er det samme. Ja. Et søjlediagram, det er rigtig godt, når man skal måle antal for forskellige lande. For eksempel, så har de spurgt i alle de lande her, om hvor mange telefoner der er, og så er det rigtig godt. Det er et søjlediagram godt til. Og så Danmark, de er også rigtig godt med i sådan, har godt med internet, selvom vi ikke er så stort land og mobiltelefoner. Så. Ja. Ja, det her det er så et cirkeldiagram inden for havregryn, og det er så inden for 100 gram, og det man så kan se, det er, at det der er mest af, det er kulhydrater, og det er der 58 gram af, og fedt, det er det der er mindst af, og det er der 6,5 gram. Grunden til, at et cirkeldiagram er godt, det er for eksempel til at måle sådan noget indhold, som for eksempel havregryn.